Velkommen til Grønhøjs nyhedsudsendelse. I dag skal vi både snakke om Udkantsdanmark, så skal vi snakke med Thomas Nielsen om Demstrup Hovedgård. Bagefter skal vi snakke med Anita Holm, som vil vise os nogle statistikker over indbyggere i forskellige største byer. Udkantsdanmark er en betegnelse for de områder i Danmark, der ligger langt fra de større, mere aktive byer. Områderne er nede økonomisk, og flere flytter derfra. Udkantsdanmark er også blevet betegnet som den røde banan. Og det er fordi, at områderne tilsammen minder om banan. Det går fra Skagen i nord, ned over den jyske vestkyst, og så til Sønderjylland. Og så videre ind over det sydfynske øhav, Lolland Falster og Bornholm. Nu vil vi vise vores samtale med Thomas Nielsen. Og nu skal vi videre over til Anita Holm. Nu vil jeg vise jer en statistik over, hvor mange der bor i de forskellige største byer. Her i den lyserøde søjle, det er storbyerne, der er 37% af indbyggerne. I den grønne søjle, det er de mellemstore byer, og der er 31%. I den orange søjle, der er 14%, og det er de mindre byer. I den blå søjle, det er på landet, og der er kun 5%. I den røde søjle, det er landsbyerne, og der er 10%. Det var alt det, jeg havde for i aften. Hej. Det var meget spændende. Men nu som det store højdepunkt, skal vores reporter ud og interviewe Leif Gade. Mellem Nørhald og Randers Kommune. Nørhald Kommune og Randers Kommune. Jamen, set fra min stol, som jeg var med i Nørhald byrådet også, og noget Randers byrådet, jamen, det er den nærhed, kan man sige, hvor vi i kommunen, hvor vi stort set kendte hinanden alle sammen. Vi var 8.700 indbyggere, og så er vi jo 96.000. Det er jo en kæmpe forskel. Og noget af en udfordring også. Men altså nærheden, det vil sådan set sige, det er den største forskel. Okay. Hvem har ansvar for at holde landsbyerne i live? Jamen, det vil jeg sige, det har vi alle sammen. Det har selvfølgelig kommunen, men jeg tror, at i den sidste ende, så er det os, der bor rundt omkring, der har mindst lige så meget at sige. Nu har jeg selv været med i frivillig foreningsliv i 40 år. Nu på lørdag for eksempel, der skal vi have fest med Candy. Det har jeg været med til siden 1980. Og vi er 60 frivillige. Det går her, altså får ingenting for det. Men jeg vil tro, vi er 70 mennesker mere, vi er fuldt udsolgt, 735 kommer der. Vi kan ikke have flere. Brandmyndighederne, de kommer lige inden festen for at se, der skal være et vis afstand mellem bordene, og det ellers så får man ikke lov at bage. Men sidste år, der var vi 70 mindre. Der fik hver forening, idrætsforeningen, altså Fjorden, og så borgerforeningen her, der blev det 40.000 til hver forening. Så det er flot, men det er jo kun fordi, at vi er en 60-70, der arbejder frivilligt, ikke er gratis. Så noget det er med til at skabe sammenhold. Lige
lige nu er det noget med noget byfornyelse her i byen. Det ved jeg ikke, om I har hørt om. Jo, lidt tror jeg. Det søgte vi om i Nørhals tid den sidste periode, og for at få nogle midler over fra ministeriet og til det. Det fik vi ikke. Og vi søgte også i den første periode i Randers. Nu har vi lige taget fat i tredje periode, ikke? Der kom vi heller ikke med. Men i anden periode kom vi med. Så der blev lavet vi har godt 6 millioner i forbindelse med det byfornyelse. Blandt andet det gamle motel dernede, det kender I godt dernede, ikke? Ja, det blev ravet ned nu her. Og der blev lavet nogle grønne områder. Der blev lavet nogle stier langs åen og forskellige ting. Og det gule hus hernede, det kommer også ned, og det er sådan flere ting. Men samtidig med også, at det er sådan nogle penge, man får for det offentlige, men jeg tror at rigtig mange steder, hvis man får en sum penge, og så folk laver et stykke frivilligt arbejde, så kan man komme rigtig langt. Og det er med til at skabe sammenhold i en by, på kryds og tværs, uanset om det er direktøren eller det er arbejdsmanden, ikke? Så har man lavet noget i fællesskab, og når man gør det, så er man rigtig glad ved det. Ja. Og det tror jeg er rigtig vigtigt. Så jeg vil sige, det kan godt ske, at man skal have noget for det offentlige, for kommunen, men det er lige så meget borgeren, det bor ude omkring. Ja. Også i den lille landsby, hvor de måske kun har forsamlingshuse. Kan de nu være sammen om det, og få det er med til at holde sammen i det landsbysamfund. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Vi har et tydeligt eksempel over i Enslev, synes jeg, som har fået skabt, jeg ved ikke om nogen, der kender til Enslev. Jo, jeg bor i Enslev. Ja, der er borgere derovre, som har lavet et kæmpe stykke frivilligt arbejde, og det er det mange andre steder også. Men det er sådan noget, det skal med til. Vi har snakket om Udkants Danmark, så har vi snakket med Thomas Nielsen, og så har vi snakket med Leif Gade. Men nu til noget helt andet. Børnefamilier. Børnefamilierne vil gerne bo i byen. Det viser en undersøgelse, at siden 2005 er antallet af børn i storbyen mellem 0 til 5 år steget med omkring 10%. Det svarer til 2.858 børn. Det var alt for Grønhøjs nyhedsudsendelse for denne gang. Godvel. Altså, det kommer an på, det kommer an på så mange ting. Nogle gange så vil man helst bo i byen, fordi at, der er mange flere mennesker og butikker. Ja, og nogle gange så vil man gerne bo på landet, fordi der er stille og roligt og sådan noget. Og hyggeligt, ja. Det er lidt forskelligt. Og i byen, der sker der også mange ting, så... Jeg er egentlig ret ligeglad, hvor jeg bor, bare så længe at det er et godt sted, og hvor det er mega hyggeligt, og bare sådan, man hygger sig med familien. Så jeg kan egentlig bo begge steder. Der, hvor jeg bor nu, og jeg vil også gerne bo der, hvor jeg bor nu. Når jeg hører ordet landet, så tænker jeg gylde og køer og grise og heste.
og marker. Larmende biler og en masse støj. Ja, jeg vil gerne bo i byen, fordi det tæller på alting. Og hvis du bor på landet, så lugter du ko. Det er min grund.